For det meste har vi nogle altså ugeforløb, eller det har vi sådan set haft hele det her halvår. Vi har et nyt emne hver uge, og skal for det meste aflevere en opgave fredag. Det er ret rart, fordi så kan man for det meste også have weekenden lige til at komme væk fra det hele. Og nogle gange er det bare en kort brief om mandagen, og så arbejder man selvstændig hele ugen. Andre gange er det øvelser i løbet af ugen, og også noget undervisning fra starten af. Ja. Altså, vi har for eksempel haft en kompensationsopgave med vores lærer, Karen Margrethe, hvor vi skulle tegne noget med typografi efter nogle bestemte kasser, og vi skulle have noget tekst ind. Og så det har så bare været nogle øvelser de første par dage, og så har vi haft sådan cirka en dag til at animere kompensationerne, lave to animationsfilm med typografi og former. Og det var noget, der lød helt vildt, da man fik opgaven, når man havde så kort tid til det, men det viste sig faktisk, at alle havde lavet noget rigtig fedt og fik en masse fedt ud af det. Jamen, ugeundervisningen gør, at man kommer meget i dybden. Man kan nå at fokusere, altså man fokuserer kun på én ting i løbet af en uge. Det synes jeg virker meget fedt. Nogle uger, eller nogle gange kan det strække sig over flere uger, hvilket jo bare er bedre. Jeg synes faktisk kun, det er positivt med de her lange undervisningsmoduler. Altså det gode ved det er, at man, hvis man har sådan en opgave, man skal aflevere i slutningen af ugen, så kan man prioritere sin tid, som man vil. Så hvis man hellere vil møde ind efter frokost og være derude til om aftenen, og så man kan nå nogle ting om formiddagen, eller whatever, så kan man det, uden at, altså, så længe man bare er sig selv om det. Det er selvfølgelig noget andet, hvis man er i gruppearbejde og har aftalt at mødes, altså, eller hvis der er gennemgang og sådan noget, men hvis man selv kan prioritere det, så er det jo fint. Det kan jeg i hvert fald godt lide. Vi startede meget med at have noget individuel undervisning, eller opgaveløsning, hvor vi arbejdede den uge alene. Vi er så begyndt at gå mere over på at arbejde i teams en gang imellem. Men hvis ikke du kan arbejde i gruppe, så bliver det svært i hvert fald. Vi er rigtig, synes man, gode til at hjælpe hinanden, altså, foran til, og det tror jeg også, det der med, at vi har forskellige styrker og svagheder, at det giver en god stabilitet. Ja. Så klassen som helhed fungerer som en rigtig, rigtig god underviser.